tiden og sådan noget. Jeg er i Thailand her foråret. Det er marts måned, så var det snorke var, ikke? Ja. Så tog man brødene op fra morgenbordet i bolle. Det var bare det vandkæmpen, som man kunne spise, ikke? Det var det. Det var fint. Det var på sådan en uge i hvert fald. Ja. Ja, det er det. Ja, og der er det befolkningen, og deres ydmyghed, deres man bliver selv ydmyg, hvis man er nogen normale hoved. Altså når man bliver ligesom tænker, vi skal godt være normale, ikke? Så også service, deres måde, jeg har på. Det er jo også det, der tiltager os. Og så er det billigt. Ja.